Jeg vil så forklare lidt om forbrænding, og man snakker om, at der er en fuldstændig forbrænding og en ufuldstændig forbrænding. Den generelle formel, eller det generelle eksempel på en fuldstændig forbrænding, det er, at karbohydrater plus ilt bliver til kuldioxid plus vand. Og vores eksempel på det, det er så oktan plus ilt bliver til kuldioxid og vand. En klassisk forbrænding. Og en ufuldstændig forbrænding, det er, når karbohydrater plus ilt bliver til kuldioxid plus vand plus kulilte plus sod. Alt hvor meget der dannes af hvert stof, og hvilke stoffer der dannes, det afhænger af forholdene. Men generelt så kan man sige, at når der sker en ufuldstændig forbrænding, så er det fordi, der ikke er nok ilt. Og det kan man blandt andet se i eksemplet her, hvor der bliver dannet C2, der altså ellers skulle være blevet til kuldioxid, hvis det havde været en fuldstændig forbrænding. Og det samme gælder med, når der bliver dannet kulilte, hvor der altså mangler et O i reaktionen. Og vores eksempel på det er igen det samme udgangspunkt, hvor det er oktan, der reagerer med ilt og bliver til kuldioxid, vand, kulilte og sod. Og jeg vil så gerne snakke om substitution, som netop handler om, at et atom det udskiftes med et andet atom igennem en reaktion. Og til det eksempel, vi har valgt, der har vi så taget alkaner, som netop er meget reaktionstræge. Men i det her eksempel her, så kan alkaner jo netop reagere ved høj temperatur eller ved påvirkning af lys med diklor og dibrom. Og her har vi så CH4 plus Cl2, som er netop metan plus diklor. Og ved påvirkning af lys, så sker der jo netop det, at vi får klormetan og saltsyre. Og det vi kan se, det er jo, at et H-atom det er jo netop udskiftes med et Cl-atom. Og det samme her, hvor vi så også får saltsyre. Og den her reaktion her, det kalder vi egentlig også en kædereaktion. For det der sker, det er, at den vil gå igen og igen med, at vores klormetan, det jo netop vil blive til diklormetan, osv. osv. Da det altid vil reagere med Cl2. Og vi kan egentlig også vise det herovre, hvor vi jo netop har vores metan og vores diklor, hvor vi så tydeligt kan se, at H-atom det udskiftes med Cl-atom, hvorved de så egentlig nemt vis bytter plads, og at vores klormetan det så fås plus saltsyre. Jeg vil så snakke om eliminationsreaktioner. Og her har vi så den generelle forskrift for det, hvor et organisk stof bliver til en alken eller en alkyl, og så plus et resterende molekyle. Og i den her reaktion, der sker der så det, at der bliver dannet en dobbelt eller en trippelbinding ved fraspaltning af et molekyle. Og et eksempel på det har vi hernede, hvor etanol det bliver, ved en elimination bliver til eten og vand. Og det der sker, det er, at OH-gruppen på den her side, den fraspaltes, og et af H-atomerne på den anden side fraspaltes. Og de går så sammen og danner et vandmolekyle. Og så bliver der så også dannet en dobbeltbinding mellem de to C-atomer, fordi at de skal have opfyldt deres oktetregel. Yes, jeg har sammen en additionsreaktion. Alkener de er umættede stoffer, og derfor er de meget reaktionsvillige. Og det går ind på, at de vil gerne have en enkeltbinding mellem C-atomerne, fordi så alkaner er mere stabile. Og det er derfor, der opstår additionsreaktioner. Men additionsreaktioner, der er det for eksempel alken eller en alkyl, der reagerer med et andet stof, og så bliver dobbeltbindingen sprængt, og så bliver der dannet en alkan. Og det har jeg så lige et eksempel på her. Og det er, hvor at eten og dibrom reagerer sammen, og så bliver dobbeltbindingen her, den bliver sprængt mellem C-atomerne. Og derfor opstår der behov for, at hvert C-atom har brug for en ekstra elektron, og derfor kan brom, det kan så binde sig til hvert C-atom, og derfor får vi så stoffet 1,2 dibrom etan.